Halløjsa alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Den her video, den er optaget inde på Trier Gamings nye OP-prison. De kalder den Mine City. Den er server, som jeg har spillet rigtig, rigtig, rigtig meget på på det sidste. Faktisk ekstremt meget. Det snakker vi ikke om. Men i hvert fald, det er en super fed server, de har fået bygget, og den de har nogle ret vilde pickaxes derinde. Og det tænkte jeg, at der er så mange, der spørger mig om, fordi at jeg er så høj, som jeg er. Jeg er i prestige 48 nu, lige pt. Og jeg bliver spurgt rigtig mange gange hver dag om, hvad for en pickaxe, der er den bedste. Altså, hvad for en, der er to, der er rigtig, rigtig gode. Vi har dem her. Vi har 12 pickaxen. Det er en, den er ret vild, kan vi se, den unbreaking. Næsten 10.000. Så den kan næsten ikke gå i stykker. Den kan faktisk ikke den her. Den skyder med snebolde. Yeah! Og når du så har den på, så kan du se her, den du det du, den mister ikke durability af, at du står og kaster med sne hister her. Så det er kun, hvis du står og slår med den, jo. Så unbreaking 10.000 til en snekanon. Super godt. Men den gør, den kaster med sne, jo, som det er. Og hvis du så skyder det ned i en mine, så laver den nogle eksplosioner. Og de er lidt forskellige, hvor store de er. Men de er ret vilde. De fleste spillere herinde, de har nok set nogen, der har den. Og ellers så er der den her Viggo Pickaxe. Viggo! Også sindssyg. Unbreaking næsten 10.000. Og den har så, hvad hedder det, Fortune 20. Der er lidt forskel på det. Der er 24 i Trail og 20 i Viggo. Den har jeg så selv Lucky Enchanted. I kan se dernede under Viggo, der står Lucky. Det gør, at den skulle kunne finde flere skillinger. Den Enchant, jeg ved ikke, den er ret dyr i forhold til, hvad man får, synes jeg selv, fordi den koster 400 skillinger, og de er rigtig, rigtig, rigtig svære at få, og jeg synes selv, efter jeg har fået den der enchant i, så får jeg næsten ikke nogen af dem. Men ja, nok om den enchant. Den har en lidt ligesom bombe-enchanten, man kan købe for 400 skillinger også. Så har den her bare en lidt større bombe, Viggo. Den går 8 ned i stedet for 3 ned. Det er en normal bombe herinde, det er 3 gange 3 gange 3. Og Viggo, den har 3 gange 8 gange 3. Og så Viggoen, den har jo mere fortune end alle andre ellers. Men jeg tænker, vi skal ligesom teste, hvad for en af dem, der er den bedste. Og jeg ved ikke helt, hvordan vi klarer det bedst med at finde ud af det, men jeg tænker, at vi begynder inde i donatorminen, og ligesom tester, hvad for en vi tømmer. Vi starter med at tømme den med hvad hedder det, med Viggo pickaxen her. Lige, ja, det gør vi. Vi tømmer den med Viggo pickaxen, og så prøver vi lige at se, hvor hurtigt det går.
Ja, så er vi tilbage igen, som I nok kunne se der, så den har altså bare fart på, den PKX der. Den er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for. Det er i hvert fald lige PT også min yndlings. Det synes jeg i hvert fald, den er rigtig sjov, den er super hurtig. 6 minutter lige ud brugte jeg på at tømme hele minen med den. Og ja, minen den kommer hver 8. minut, så det er jo, der er rigtig god tid til det. Så kan du også lige nå at gå ud og hente en glas vand eller et eller andet, når du har tømt den. Så det er rigtig, rigtig god en. Eller du kan også gå ind i en anden mine, hvis det er det, du har lyst til i mellemtiden. Så får man endnu mere ud af det. Men i hvert fald sindssygt hurtig pickaxe. Til 200 kroner koster den godt nok også. Så må man vurdere. Jeg synes den er 200 kroner værd. Den er hurtig, og den er sjov, og jeg hygger mig i hvert fald med den. Ja. Men 6 minutter. Hvad gad vide hvad om den her, om den trail pickaxe her. Hvad kan den, er den bedre? Altså det er alle de er helt vilde med den. Jeg tror faktisk ikke rigtigt der er nogen der rigtig udover mig har købt Vico. Fordi at de går simpelthen bare efter den der trail der, at det den her, det, den går lige bare efter. Det, de skal ud og kaste med sne alle sammen, uhu. Men nu prøver vi at lave den ultimative test her. Så vi tager ind i donatorminen en gang til og gør det samme. Vi tager tid på det, og vi kaster lidt med noget sne derinde, og så prøver vi at se. Fordi den anden, den tog lidt tid der lige om at rydde op til sidst, synes jeg. Der var den ikke helt så effektiv, men ellers så var den jo sindssygt hurtig. Men ja, vi ses lige om 2 sekunder, hvor vi er inde og teste den. Ja, nu ved jeg ikke hvad I siger. Jeg synes ud fra sådan umiddelbart ud fra de her to tests her, hurtig overblik her, der den jeg bedst kunne lide, det er stadig Viggo. Jeg synes den var mere grundig, den tager det hele med, og man skal ikke bruge så lang tid på og ligesom at rydde det sidste op. Men sådan rent tidsmæssigt,
der tog det 6 minutter og 10 sekunder, så det er jo egentlig ikke, fordi der er meget forskel her i tiden, synes jeg ikke, jeg brugte på det, sådan på at rydde det helt totalt op. Men hvis man så nu tænker, nu har jeg jo begge to, og hvis man nu kombinerer dem, tænker jeg, det faktisk kunne, det kunne muligvis være det. Det er det, der er en god løsning her. Fordi hvis vi tager Viggo her, og så lige rydder det hele op, indtil vi har bunden, og så støvsuger vi lige med snæskraberen der, lige går og skraber det, og så tager det sidste der, det prøver vi lige at teste. Vi tager lige derind igen, og så tester vi lige, om det er bedre at kombinere de to, og så lige en gang med tiden igen. Vi ses derinde. Ja, okay, nu begynder det jo at ligne noget her, altså det synes jeg, det der var fart på, og det fungerede lige der med til sidst der med at ikke gå og fægte lidt der, men lige at gå og kaste sne der til sidst, det er super fed kombination, og tiden, ja, den var jeg også spændt på, men det tog lige præcis 3 minutter og 50 sekunder. Det er altså noget bedre. De andre, de var 6 minutter og 6 minutter og 10 sekunder. Det er altså mange minutter, man lige sparer der. Du kan lige tage ind og tømme en ekstra mine der, inden der den kommer frem, faktisk. Så på den måde, der kan du tømme 2 miner, inden de kommer med de der set. Så begynder det altså ligesom at være effektivt. Så hvis man er så heldig, at man har begge to, så vil jeg faktisk sige, at hvis man kombinerer dem, så er det faktisk det mest ultimative. Så den bedste, det er begge to til sammen. Så hvad er det endelige resultat? Sådan, altså, ja, efter min mening. Det er Viggo.
Jeg ved godt, den har jeg snakket meget om, og den er simpelthen bare, jeg synes, den er hurtigst, den er sjovest, og den gør det bare mest grundigt, altså, den er sjov, og så man kan interne den, ligesom, der falder den anden lidt af på det, fordi at den kaster du med sne, så du slår ikke med den. Og når du ikke slår med den, så virker de forskellige enchants, ikke? Så du kan ikke få skillinger, og du kan ikke få lucky chests, og hvad der ellers er godt i minen, hvis du miner rigtigt. Og det kan du nemlig med Viggo, fordi den slår du med. Så der får den altså lige nogle point, som snerydderen her, den simpelthen ikke... der falder den lige lidt ned på de point. Men, jeg vil sige, det er... Hvis man lige er startet, og man er ikke er, måske ikke engang selv er kommet i P1 endnu, eller man er i P1 og skal videre derfra, så har man måske også fundet ud af, at P1-minen, den er træls. Og der falder Viggo altså rigtig, rigtig, rigtig meget ned i point, fordi at den er sne. Og det vil sige, at der skal vi have fat i snerydderen. Vi kan lige prøve lige at hoppe derind, lige at se, hvordan hvad det er, jeg mener til dem, der ikke lige har set, hvordan den ser ud. Og ja, vi hopper lige derind, så kan I lige se, hvad forskellen er på de to, fordi der begynder det altså lige at tage ekstra tid med Viggo derinde. Vi ses derinde. Ja, som I nok kunne se der, så gik det ikke helt lige så godt med Viggo derinde, der falder den ned i point. Og det gør den faktisk også i P3-minen, fordi at, det er Obsidian, og de skal have flere slag. Der slår Viggo altså stadig ikke hårdt nok, selvom den slår hårdt. Så der tager den også lang tid, og der er det altså snekanonen igen, der skal på spil. Så helt ind til P5, der vil jeg stærkt anbefale, at du leger med sne. Og så fra P5 af, der er Viggo altså. Der er den sjov. P5-minen, det er Endstone, og P10-minen, det er så de der is, der jeg står ovenpå og glider lidt rundt på. Det er lidt glat gulv, jeg har bygget, men det var lige det, jeg synes, der passede bedst sammen med mig og Daddy Simon faktisk. Han har været med til at bygge hele Mulevitten og bygge taget også og sådan noget. Jeg har et par miner længere inde. Jeg tænker, vi kan lave en anden video, hvor vi viser det. Jeg har selv sat en mine op, og en ved navn Flexi, han har været så flink at donere en mine til plottet, så jeg har to miner herinde på plottet, som folk de kan hygge sig lidt i. Men ja, Obsidian og sne, der er Viggo altså ikke lige den bedste, og det trækker meget kraftigt ned i point. Men ja, det smager behag. Og så tænkte jeg, nu når de ikke har ens fortune, så har jeg jo lige været inde i minen igen, inde i donator. Godt nok, det er ikke den, der giver bedst, men nu var det den, vi har testet alt det andet i. Så jeg hoppede lige derinde igen, fordi jeg tænkte, at gad vide nu, når vi tømmer hele minen med begge to. Vi kan tømme hele minen med begge to. Så ud af Viggo-pickaxen, når jeg tømmer den, der fik jeg 210 milliarder. Og ud af Trail-pickaxen, når jeg tømte minen, der fik jeg 260 milliarder. Så det er faktisk lidt mere profit, hvis man kun står inde i en mine og kan tømme den.
så er det mere profit i længden at have snebboldmaskinen. Og hvis du har Viggo, der skal du være i en min, hvor du det ligesom ikke kan lade sig gøre at tømme den. P10 minen, den resetter hver anden minut, så der er Viggo altså. Der får den mange point inden, fordi den er hurtig, og den kan komme meget igennem, og så resetter det, og det kører et rigtig godt flow derinde med den. Så det er sådan en, jeg vil først anbefale den fra P5 af i hvert fald, men der er den også super god. Jeg ved ikke, hvad I siger, de ligger rigtig tæt op ad hinanden, og sådan rigtig. Jeg tror, det er sådan lidt en smagssag, men I kan jo prøve at skrive i kommentaren, hvad I mener, ud fra videoen her, og hvis ja, I må meget gerne gøre, som skiltet siger der, og like, hvis I kunne lide den. Det er faktisk rent faktisk min allerførste video, hvor jeg selv snakker ind over videoen, og ligesom, så det er ligesom mit første forsøg på at prøve at lave noget nyt, og lave noget ny dansk Minecraft-video og sådan noget. Jeg håber virkelig, at I kunne lide det, og I synes om det, og skriv gerne, hvad I synes, og om I vil have mere af det, eller gerne hvad den næste video muligvis skulle handle om. Jeg har godt nok selv et par idéer til det, men det kunne jo være, at nogle af alle jer, der ser med, I også har et par super idéer. Jeg ved, der er mange, der har spurgt mig om hvordan man åbner en shop, for eksempel. Så det kunne måske være, at jeg lige laver en kort guide, der måske er lidt kortere end den her, fordi den trækker lidt ud, det er jeg godt klar over. Men i hvert fald lige lave en guide, der lige forklarer hurtigt, hvordan man sætter en god shop op, og måske et par fif til, hvordan man kan tjene lidt og komme endnu hurtigere op i prestige. Så, men ja, tusind tak, fordi I så med, og vi ses i næste video.